Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Reload. Den skal lige sættes op. Sådan, så er vi klar. Jeg tror, det ved jeg ikke. Det kan jo. Det er måske først op. Yes. Det kan være, at de abonnerer eller noget. Har jeg ikke, Malle, hvad gjorde du? Abonnerede du eller noget? Ja, jeg ved tingene. Nå, jeg skal nok hjælpe dig på et tidspunkt. Ja, men jeg tror ikke, du kan finde mig. Det går altså meget godt. Altså det... Oj, sygt god teammate vi har. Altså hvis man gerne vil blive venner med mig, så skal I søge på William Fony 1215 YouTuber. Nej. Fordi så kan man få Malle Dankvang. Jeg er YouTuber, hvis I ikke vidste det. Og det er min bror også. Skynd dig. Og vores venner. Ja, vores venner også. Så vi alle tre, ja, vi er alle tre YouTuber, så I ved det. Vi lander Snoopy. Det kunne faktisk blive et godt game, når vi har en Kwang. Men ellers så bagefter, når jeg dør, så filmer jeg dig spille. Okay? Mm. Der er en epic chest inde i huset derinde. Og den er ovenpå, og den skal jeg have. Nej, jeg har ikke en boost. Ja. Og nu må vi... jeg ved ikke, om han er YouTuber. Så dem, der ser videoen, må også gerne spørge mig, hvis de spiller Fortnite, om de gider være venner med mig. Eller nogle af mine venner. Hvis I er danskere, så kan vi godt tale, men hvis I er ikke danskere, så er det ikke så svært. Ja, god. Det er altså et sygt godt game til nu. Jeg ved ikke, om der er et team, der er død i eller noget. Ja, og så er det så William Fony 1215, der optager videoen. Så hvis I gerne vil se videoen, så skal I bare søge på William Fony, hvis I kan finde det. Ellers så skal I se, om I kan blive venner med mig inde på Fortnite, så kan jeg sige det. Ja, det ved jeg. Men det er jo ikke lidt ude. Ja. Mm. Men jeg håber faktisk, at den her video får mange likes, fordi jeg har jo aldrig prøvet at lave det før. Jeg kommer. Vores team er død. 49. Han har fået 101. Kosserkast. Ej, det er meget ikke.
Jeg er på vej. Nej, jeg bliver sprayet her. Det kan jeg ikke. Jeg er død. Nej, det er jeg ikke. Jeg er helt akryl. Jeg har et medkit. Så popper jeg ikke selv. Hvis I... Nej, jeg har ikke noget af dit bedste nu. Solen, drenge. Nej, jeg prøver bare mest at komme udenfor. Fordi teltet, det er jo også der, hvor der er mest krig. I teltet er der også mest krig. Ja, det er hvor de bedste lander. Fik ham. Ej, jeg kan ikke nå det. De sidder jo deroppe. De sidder og sprayer. Der er en derovre. Malte. Ja, der er en der. Klar, aimbot ham der. Ja. Dreng, så masser vi mig. Så masser vi ham. Der kommer nu. Ja, det er Jeg er død. Jeg stiger med det nu. Nej, teammate. 10 sekunder. Nej. Det var alt for den her video. Vi ses. Det var alt for den her video. Vi ses.